Jeg vil gerne sige noget. Du klarer vel ikke engang på Magnus. Hej og velkommen til Røgvinderrapporten. Og velkommen til Vild med Skov og Træer. Yes, vi har taget endnu en lille Vild med bog med. Og vi har udset os nogle ting, vi skal lege lidt med. Ja. Den første leg, vi skal lege, det er en leg. Kram dit træ. Den første leg, vi skal lege, det er en leg. Så du skal, jeg har taget en buff med. Ja. Det er en rigtig god FDF-buff. Du forbind for øjnene lige om lidt. Forbind for øjnene først. Og så fører jeg dig rundt og finder et træ, du kan mærke på. Ja. Så kommer vi tilbage til, hvor vi startede. Ja. Så får du bindet af, og så skal du finde dit træ. Yes. Og så bytter vi bag. Yes, perfekt. Så. Kom du her. Så kommer der et træ lige om lidt. Kæft, hvor er det dumt. Det er meget hjernet træ. Jeg føler, der er længere tilbage, end der var derhen. Så er vi tilbage til udgangspunktet. Værsgo. Tak. Så kan du bare gå og sætte et kryds på dit træ. Jeg vil gerne gætte på, det den her træ. Føles det som den? Ja, det føles, det lyder som den også. Det lyder som den? Ja. Så var det måske den. Så byder vi. Det kan jeg overhovedet ikke lide, det her. Er du klar? Måske. Så er det lige foran dig. Det er lidt behåret, det træ her. Jeg tror, jeg har den. Okay. Er jeg der? Så er vi tilbage ved udgangspunktet. Så hvilket træ tror du, du har været henne ved? Nå, det derovre. Det er den her. Der er mit træ. Vi får dig til at tro det. Den mangler bark herop. Nå, det er korrekt. Ja. Godt klaret. Så fik vi krammet nogle træer. Det var da en meget hyggelig lille leg. Ja, den var da fin. Plejer vi at gøre mere? Nej. Vi plejer at have gang i 100 ting på samtidig med Magnus her. Den næste ting... Jeg ved ikke, det er mig, der siger det hele. Det er, fordi du har bogen. Nå ja. Det næste, vi skal lege med i skoven og i træerne, er indsamling af dyr. Vi skal ud og fange nogle ulve og nogle hjorte og nogle elefanter. I det der glas? Ja, yes, så jeg har taget et lille glas med. Og vi skal lave sådan et insektsugeglas, skal jeg pege navn til dig. Så vi har et glas, og så har vi noget plastikrør, vi har ude at købe. Ja. Og så skal vi lige have lavet nogle huller, og så skal man så, så fungere ligesom en støvsuger. Så vi skal lige have lavet nogle huller, der passer til det her. Sådan ved du den her? Ja, i låget, ja. Ja, så det tænker jeg lige, du kunne få lov til at stå for. Giv den gas. Det tør jeg da ikke. Jo. Så det kan være der nu? Ja, det tror jeg godt, det kan. Vi skal bare lave et overfor, ikke? Ja. Skal jeg lige skære nogle rør? Ja, skær lige nogle rør. Så prikker jeg lige nogle større huller. Nå, vi prøver at se, om det virker nu. Ja, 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 ja. Er det rigtigt? Virker det? Perfekt. Okay, så den skal ned i, så det passer med næsten bunden der. Så skal vi have lavet den her skal komme i herover jo. Ja, og hvad er så hvad? Hvad for en er det, man skal suge i? Det er den her. Så suger du insekter op. Jeg har lige taget en limpistol med, hvis vi lige skal sætte det ordentligt fast. Så der skal man suger i det her rør, den her vej, så man suger det luft her, hvor der ikke er nogen dyr. Og så bliver der jo et vakuum her, så bliver der undertryk herud, så suger man her, og så rører der noget hernede i. Men hvis nu man har suget et dyr ind, ja, så gør det igen. Da ja, for du suger jo bare heroppe jo. Der er ikke nogen dyr heroppe, så skal man måske passe på. Men sige, faren er, hvis man vender systemet rundt og suger her, så der kommer stadig undertryk, og dyret kommer ned her. Men så nu suger man pludselig luft op fra bunden, hvor dyrene er, i stedet for at suge luft fra toppen, hvor der ikke er nogen dyr. Man skal lige sørge for at vente rigtigt, når man bruger det. Vil du have æren? Det kan jeg da godt. Skal vi så suge nogle dyr op, eller hvad? Ja. Kan vi finde nogle i området? Der er myrer herovre. Kan jeg suge en myre op? Kravler rundt herovre. Jeg suger sand op. Ej, der er en myre. Lykkedes det? Ja. Hold en myre. Nej, hvor fint. Nå, den skal ikke se det. Kan du se det der? Kan vi suge andre dyr? Nå, for så. Suge den. Nej, det er en ørnsvist. Den kan jeg også suge. Hvorhenne? Den er væk nu. Den er væk nu. Nå, søren. Sådan her. Jeg fik den. Er det rigtigt? Nej, hvor sejt. Der er en lille ørnsvist, den. Ej, det virker mega godt. Jeg blev lidt bange, da det skete. Jeg var bange, at jeg ville sluge den. Godt eksperiment. Fedt, man. Lave sådan nogen. Ja, kæmpe anbefaling. Nå, det gik jo skide godt.
Så det sidste, jeg har kigget på, vi skal lave, er musik. Musik? Jeg ved også, du er et musikalsk menneske, så jeg tænkte, at det var lige noget for dig. Jeg tænker, at vi skal lave den her sivfløjte. Hedder det ikke det, tror jeg nok. Jo, man skal finde sådan en stykke træ. Der ligger en stykke træ her. Så skal vi ud og finde noget siv, som kan ligge imellem. Og så skal vi bare lige lave sådan en lille, lille hulrum. Ja. Så der kan være plads. Og så har jeg taget nogle lille stikker med til at kunne fange det. Men jeg tænker lige, at vi finder en stykke træ, og så kan vi lige hugge den her over. Så! Skete det? Hurtigt og smertefrit. Så skal vi bare have lavet en lille udhulning her. Ja. Og man kan eventuelt lige få hjælp af sin leder, hvis man synes, det her trin er lidt svært. Mm, det er det, jeg gør. Men så er der kommet sådan en lille... Du skal lave det på begge sider. ...hulning der. Ja, ja. Kan du se det? Så skal vi bare ud og finde et stykke siv. Ja, den ligner meget godt, så skal du dele den. Det gør vi lige herovre. Gå tilbage igen. Sådan der. Like a pro. Så har jeg lige taget en elastikker med. Men den skal vel ikke gå ud i begge ender? Det tror jeg lige meget. Skal vi teste? Ja. Åh, hæslig lyd. Det skal være sjovt. Men er der ikke også nogen, der kan uden den der? Jo jo, man kan bare. Hvis den kan det samme her, der er næsten det der hulrum. Så virker den her lidt spild af tid. Nej, man kan den her i lommen jo. Du kan altid have i lommen. Du kan også have dine hænder i lommen. Jeg kan ikke finde ud af det. Ja da! Nu kan jeg ikke mere. Alt efter hvor stramt du holder sivet, så kan du ændre tone på det. Nu kan jeg slet ikke mere. Der er nogle ledere, der bliver rigtig trætte af deres børn, når de finder ud af, det her det er en ting. Hvis ikke de vidste det i forvejen. Men det her er trods alt nemmere lige at putte i lommen. Ja. Så kan jeg lige sige, jeg har lige 5 minutter, hvor jeg ikke ved, hvad jeg skal lave i dag. Det kunne være, at jeg skulle irritere min leder. Så kan vi lige sådan her ud, og så... Eller vende rundt. Den er lidt mere stille. Når man så engang er det her siv her, det er gået i stykker, fordi det gør det. Så kan man lægge et nyt stykke siv i. Ja. Og lukke den igen. Det er og så smart. Elastikker rundt om. Det er sindssygt smart. Det er simpelthen musik i skoven. Ja. Fedt. Så tror jeg ikke, der er så meget mere til vild med skov og træer. Nej. Jeg synes, den her bog er meget spændende. Ikke fordi vi skal reklamere for noget som helst, men du kan finde de her bøger på 55 grader Nords hjemmeside. Yes. Tak fordi I så med. Husk at like og subscribe og tryk på klokken, så I får en notifikation, hver gang vi lægger en ny video op. Og hvis du ikke allerede har set de andre Vild Med videoer, så kan du se dem i kortene heroppe. Skal vi vink? Det kan vi godt. Hej! Hej!